Det her skete for et par måneder siden med mig og mine venner. Vi går på uni i en større by, og når vi ikke prøver at overleve semesteret, så ender vi tit med at tage ud og få et par drinks. Denne aften havde vi haft en mega lang dag, så vi besluttede os for at tage på en bar 5 minutter fra skolen. Aftenen gik fint, lidt kedeligt måske, men vi hyggede os. Alle havde fundet noget at drikke, og folk begyndte at blive lidt restløse. Jeg er en af de mest udadvendte i gruppen, så jeg foreslog, at vi tog videre til et sted med poolbord ikke så langt herfra. Alle sagde ja, så vi pakkede vores ting og kørte. Det var torsdag, så der var næsten ingen parkering. Jeg fandt til sidst en plads en blok væk, ned ad en ret øde gade, og ja, den her del af byen er ikke den tryggeste. Men fordi vi er så mange studerende om aftenen, plejer det alligevel at være okay sikkert. Vi gik hen til baren, og der var ikke sket noget mærkeligt endnu, hvilket var overraskende. Efter et par timer med pool og chill, besluttede vi os for, at vi ville have aftensmad, før de lukkede. Her hvor vi bor, lukker fastfood ret tidligt, sådan ved 19:20-tiden. Vi gik ned på pizzastedet under baren for at bestille mad og finde ud af, hvad vi skulle bagefter. Vores gruppe var ret stor, så dem, der ville have pizza, gik ind, mens vi andre bare stod udenfor. Der var et kæmpe åbent vindue, så vi kunne stadig snakke sammen. Og det var her, det begyndte at blive lidt mærkeligt. Mens vi står der, kommer der en hvid varevogn kørende forbi og holder ind. Føreren var ikke sådan skræmmende, bare en tynd fyr med skulderlang blondt hår. Han lignede bare en af de typer, der normalt hænger ud i det her område. Han råber til mig og spørger, om jeg tror, at hans varevogn kan være en lille parkeringsplads bag mig. Den plads kunne måske lige rumme en lille bil, måske, og han kørte rundt i en kæmpe varevogn. Det gav mig en dårlig mavefornemmelse for enhver, der kører bil på et vide, når noget ikke kan være der. Jeg sagde til ham, at det slet ikke kunne lade sig gøre. Han smilede og sagde, at han havde tillid til sine egne evner, og at jeg skulle gå om bag bilen og hjælpe ham med at bakke ind. Der gik alle alarmklokker i mit hoved i gang. Men efter lidt frem og tilbage, trak han håndbremsen og sad bare og stirrede på os. Det føltes som en evighed. Mine venner fra pizzastedet kom ud, fordi de så det og blev totalt forvirret. Vi syntes alle det var lidt mærkeligt, men prøvede at ignorere det og spise i fred. Til sidst besluttede vi os for, at vi alle sammen bare gerne ville hjem. Der var et par stykker, der blev tilbage, fordi de bare ville tage en taxa senere. Vi var nu kun 4, og vi begyndte at gå tilbage mod bilen. Da vi gik ud af pizzastedet, råbte en hjemløs mand efter os. Han sagde, at vi ikke skulle være nervøse for fyren i varevognen. Men det gjorde os bare mere nervøs. Da vi drejede om hjørnet ned mod sidegaden, så vi ham igen. Denne gang så han ikke lige så normal ud som før. Jeg lavede en lille joke med, at han nok havde fundet en parkeringsplads, han rent faktisk kunne være i. Men han stirrede bare på os uden at blinke. Det var da vi kom om på sidegaden, at jeg så det, og mit hjerte sank. Hans varevogn stod halvvejs op på fortovet, skævt parkeret med bagdøren lidt åben. Jeg vendte mig om, og nu var han på vej mod os. Og så sagde han noget, der først forvirrede mig, men så bagefter gav alt for mening. Hey, hold lige øje med min bil. I det samme rejste 4 mennesker op fra en mur, de havde lænet sig op af og begyndte at følge efter os. Vi var foran dem, men vi kunne høre deres skridt komme tættere. Mine venner begyndte at gå hurtigere, men jeg gik normalt, som for at lade som om vi ikke havde opdaget noget. Da bilen kom i syne, løb jeg ind i bilen, låste døren og kørte. Da vi kørte væk, så jeg, at mændene omringede bilen, og længere ned ad vejen stod en 5. mand ved varevognen. Jeg aner stadigvæk ikke, hvad de ville. Om det var et røveri, overfald eller måske værre. Jeg prøver ikke at tænke for meget over det. Men helt seriøst, når I er ude, så læg mærke til de små ting. Selv hvis en situation virker uskyldig, så kan det være noget helt andet. Den her historie har altid sat sig fast i mig. Jeg ved, hvad jeg så, men samtidig føltes det bare ikke rigtigt. Da jeg var omkring 10, blev jeg inviteret til min allerførste sleepover hos en ven. Vi kalder ham for Abby. Han boede ret langt væk, så hver gang vi var sammen, var det rimelig særligt. Og jeg var også kun 10, så jeg var lige begyndt at blive modig nok til at sove væk fra mine forældre. Og fordi Abby var en af mine ældste venner, tænkte jeg, at hans hus var perfekt til at prøve. Abby var den yngste af 4. Hans ældste bror var omkring 10 år ældre end os, og havde nogle særlige behov, så han boede stadigvæk hjemme. Der var 3 af os til sleepoveren. Vi besluttede os for at sove i stuen, så vi kunne være længere op og se film. Jeg tog sofaen, som stod lige ved siden af en væg af store vinduer med udsigt over til resten af baghaven.
De andre to lagde madrassen på gulvet. Vi smed en gyserfilm på og faldt i søvn. Jeg har aldrig været god til at sove ude. Jeg vågner tit og kan nogle gange ikke falde i søvn igen. Og den her nat var en af de nætter. Efter cirka 2 timers søvn vågnede jeg pludselig. Først så jeg, at tv'et var lyst op i mørket. Så vendte mine øjne sig til det. Og så lagde jeg mærke til noget udenfor, som jeg ikke havde set før. Der sad en person på terrassen. En mand. Han sad i en af havestolene, og han havde vendt den direkte mod os, som om han sad og holdt øje med os. Jeg tror ikke, han havde opdaget, at jeg var vågen, men mit hjerte slog helt vildt hurtigt. Jeg lå helt stille og stirrede. Det var mørkt, så jeg kunne ikke se hans ansigt tydeligt. Men jeg kunne se, at han sad og kiggede på os, som om han studerede os. Og jeg kunne se et lille smil på hans læbe, og det var ikke et venligt et. Jeg tog det ikke engang vist til de andre. Efter et par minutter var jeg lå helt stiv som et bræt. Vendte jeg mig om i sofaen og lukkede øjnene hårdt i. Der gik noget tid, måske et par minutter, måske en halv time. Til sidst samlede jeg mod nok til at se igen, men der var han væk. Den dag i dag aner jeg ikke, hvem det var, der gik ud i Abbys baghave midt om natten og satte sig og glodede på os. Men billedet af ham sad stadigvæk fast i mit hoved. I lang tid troede jeg, at det måske var en af hendes storebrødre. Men manden udenfor havde mørkt hår og mørke øjne, og Abbys bror var blond, så det gav ingen mening.